Så er vi nået til side 24. Jeg har faktisk ikke styr på, hvad afsnit vi er længere i den her podcast, men side 24 i Leg Lære med AI, som hedder Gå på biasjagt i tekster. Og det er faktisk en lidt tricky opgave for eleverne, både fordi det at forstå, hvad bias det er lidt tricky. Det har de så arbejdet med i den tidlige opgave omkring billeder. I hvert fald anbefalet, at de har arbejdet med den først, fordi den forenkler lidt det her med at forstå, hvad en bias det er. Man kan gå ind og også prompte videre og sige, kan du ikke ændre det og det, så det bliver mere på den måde, som eleven gerne vil have det. Så en lidt tricky opgave, men også en lidt sjov opgave, og jeg synes faktisk en rigtig, rigtig vigtig opgave for at forstå det her bias. Det er noget, som vi skal være bevidste om altid, når vi bruger AI.